at drømmescenarie kunne være, at man kunne i virkeligheden gro et helt byggesystem, at man i stedet for at hvad kan man sige, producere det med de sådan energikrævende produktionsmidler, vi gør i dag, så kunne naturen egentlig producere et helt byggesystem for en. Det, som der sker med biocement, det er i virkeligheden, at en bakteriekultur går ind og binder aggregatmateriale sammen ved stuetemperatur. Bakterien går i virkeligheden ind og arbejder på en lignende måde som den mineraliseringsproces, der sker i koraller, og i virkeligheden skaber sådan et hårdt materiale, som minder om beton, men simpelthen er bundet sammen med bakterier. Sådan som teknologien bliver anvendt i nu, er til små elementer, sten, som kan anvendes til gulv, og vi vil godt prøve at eksperimentere med at lave det til større elementer, der kan bruges til konstruktion. Vi har valgt at fokusere på søjlen, fordi det er sådan et arketypisk arkitektonisk element. Man kan næsten sådan kendetegne forskellige arkitektoniske perioder ved, hvordan søjlen har set ud. Så vi er sådan interesseret i at se, kunne vi sådan forestille os søjlen til sådan det 21. århundrede, hvor man ligesom, hvor det handler om klima og handler om at nedbringe CO2. Og derfor så kigger vi jo på søjlen som arkitektonisk element, hvor vi anvender affaldsmaterialer, vi anvender biologien fra biocement, og vi anvender bambus som forstærkning, og vi designer det på en måde, så det kan blive skilt ad og genanvendt i fremtiden. Det værk, som jeg ligesom har lavet til det her, det forestiller sådan et sneglehus, hvor der sådan, gror sådan nogle rødder ud af. Man kan også se det som sådan et menneskeligt nervesystem. Og det er sådan ligesom, jeg prøver ligesom at talesætte sådan den her ting med, at altså, hvad er et hjem? Er det noget, er det bare noget, vi bor i, eller er det også, at vi er forbundet med vores hjem? Altså, man kan sige, at værket det ligesom prøver i talesæt eller illustrere et ønske om, at vi mennesker kan leve i tættere relation med de mineraler og altså, organismer, som vi ligesom bygger ting af, vores huse, vores infrastruktur. Jeg har arbejdet en hel del med mikrober, både i forhold til deres biologiske egenskaber, men også på grund af deres sådan, visuelle altså fremtræden. Men når man ser dem i en stor mængde, altså som for eksempel på et værk, så kan det godt være nogle ret smukke ting, og man kan få nogle andre sådan, forhold til den her usynlige verden, som egentlig er super sådan, essentiel og vigtig for os mennesker, sådan, eller for alle organismer. Vi leger jo på en måde med nogle ting, vi ikke kan se, og som det faktisk kræver laboratorieforhold at få til at ske. Så på den ene side, så er det jo som Silas siger, at det er noget, der sker overalt i naturen. På den anden side, så er det jo noget, der har været utilgængeligt for os. Altså vi har ikke kunnet gøre det som mennesker. Det er kun naturen, der har kunnet gøre det. Og nu er der jo så nogen, der har udviklet en teknologi, hvor man faktisk kan lave den her proces. Det er jo sådan i virkeligheden potentielt sådan helt paradigmeskift i forhold til vores i relation til naturen. Det tækkede i sig selv har en ret karakteristisk taktilitet. Man kan sige, at det har en tendens til at virke lodden, men det har også det er lidt strittende. Men de fleste kender strå fra kan man sige, det historiske byggeri, og ikke så meget fra nyere byggeri, men det er så småt ved at komme. Men der er også nogle regulativer, noget lovgivning, der gør det svært at udbrede. Jeg tror, folks primære fordomme omkring strå og tækkerør og kan man sige, de der lette materialer er, at det brænder alt for godt. Og dernæst også, at det kan ikke bruges til særlig meget. Altså, det kan måske være en tagdækning, men det kan ikke bære noget. Vi bygger fire buer af bundne næ af tagrør, og så bygger vi seks elementer. Kassetterne er bygget af træ, og det tækkede bliver så faktisk syet på trækassetterne med det, der hedder en tækkenål. Og på tækkenålen er så hæftet det, der hedder halmsime, som er en gammel type reb, der også er lavet af strå af ruhalm. Det brændbare har vi arbejdet med på forskellige måder. Der vil være en overflade, som egentlig står rå tækket. Så er der en overflade, der er det, vi kalder forbrændt,
som mimer en gammel vikingetradition og også en japansk tradition for behandling, overfladebehandling af træ. Og den sidste overfladebehandling er en lerpåsprøjtning, som egentlig fungerer som en brandhæmmer. Vi har skubbet materialet i og med, at vi har taget fat i de fordomme af, hvad det ikke kan. På den måde, vi har jo dyrket det her, der vi kalder for radikal tektonik, hvor vi ser, jamen, hvor langt kan vi trække et materiale ud til, hvad det eventuelt kan holde, før det knækker. Vi samarbejder med en kunstner, der hedder Tove Stork, som har været rigtig god til at udfordre os og sige, jamen, hvad hvis vi tager det her materiale ind, som vi har en meget konkret forestilling om, hvor hører til? Hvad hvis vi tager det ind i en ny kontekst? Hvad kan det egentlig give os? Hvordan ser et 6-etagers byhus ud midt i København, som er tækket? Vi ønsker ligesom at rejse en anden diskussion omkring det byggetekniske og arkitekturen som sådan. Så det er også en kritik. Det er en kritik af det eksisterende byggeri. Det er en kritik af den måde, udviklingen har taget form igennem århundreder hen imod noget, der bliver mere og mere reduceret og mere og mere kontrolleret. Og mere regelret og firkantet, om man vil, til noget, der bliver meget mere uldent, sammensat og udforskende og venligt, måske, i sidste ende. Vores huse, det er ligesom også nogle kroppe, som skal have lov til at bevæge sig. Og det kan det ikke, hvis alt bliver alt for hårdt. Så jeg tror lige så snart, at vi bliver bevidst om det, så tror jeg også, at det bliver lettere for et materiale som det her hamp at få det ind i byggeriet, fordi at det har nogle kvaliteter. Hempcrete, det er en isoleringsmateriale, hvor man fylder en væg op med hamperskæver og kalk og vand. Og hamperskæverne her, det er stilken af en hampeplant. Det er et restprodukt fra en typisk 4 meter høj hampeplant, hvor den sidste meter, det giver sådan en træ, de ting, som er meget let, vejer ingenting, isolerende. Vi har en sprøjtet hamp, hvor det hele er injekteret på væggen. Det vil sige, at det hele kommer ud af en kanon, jeg har i hånden, og når det rammer væggen, så blander det så først der. Det vil sige, at hampen bliver skudt ud på væggen, og kalken og vandet og luften, og i det, der rammer væggen, så giver det ligesom samme effekt som en snebold, der sætter sig fast på væggen. Et vakuum. Og den er god, fordi den bliver fuldstændig tæt. Der er ikke nogen helligdag, men den har meget luftig konsistens. Men jeg synes, der er noget meget ærligt, noget meget sådan tiltalende ved, at det er så simpelt tre materialer, man bruger, og man kan se det, både hvis du skærer det op, både inde og ude, det er det samme materiale hele vejen igennem. Vi har også kunne se, at der er nogle udnyttede potentialer, hvor at man også ikke bare blotlægger hampen og vand og kalken, men måske også kommer ind og blotlægger de bærende trækonstruktioner, der ligger inde i væggene, så man får noget, der minder lidt mere om et moderne bindingsværkshus. Og jeg tror, det er den vej, vi synes, det er interessant at undersøge og se, hvor langt kan man gå? Behøves man overhovedet at puste til sidst? Kan man nøjes med bare enten at støbe eller sprøjte eller mure de her hampblokke op, og så lade det stå? Så sådan til hele den her æstetiske undersøgelser, der har vi allieret os med Studio Thinking Hand, hvor vi har mange diskussioner omkring, hvordan kan vi bygge fundamentalt anderledes, og hvordan kan den måde at bygge på få os til os at blive bevidst om nogle af de sådan lidt større udfordringer, vi som befolkning, eller som, både som branche og mennesker står overfor. Når man er færdig med et byggeri som det her, så har vi fraskær for tømmeret. Vi har, hvad der drysser ned og bliver rettet af fra væggen af. Og så har vi, typisk når vi pusser, så efterlader det på gulvet. Og det fejrer vi op, men alt det affald, vi har, det skal ikke på deponi. Det hele, det kan komposteres, det kan gå i som haveaffald. Så det føles bare mere rigtigt, det der med, at vi skal ikke alting have alting i fraskær, i sække og til deponi og plastik og folie og lignende. At det giver bare mere mening i at bygge med et materiale, som man ikke sviner med. Jord er jo sådan et urmateriale, ikke? Som har sine helt egne konnotationer, som er meget nemme at forelske sig i.
det er sådan helt barnligt lækkert at få jord mellem hænderne, det ved vi alle sammen. Der er det her begreb for duften, når vand kommer i kontakt med jord, som simpelthen er noget universelt appellerende. Lerjorden har den fordel, at den er gravet op stort set i hele landet, når vi lige får muldjorden væk. Den er minimal CO2-forbrugende i processen, fordi vi langt hen ad vejen kan bruge den, som den er gravet op direkte. Når vi bruger lerjorden som byggemateriale, så bygger vi en forskalling. Lidt ligesom hvis man skulle lave et betonelement, altså noget, der kan holde materialet på plads. Så tager vi vores lerjordsblanding, hælder ca. 15 cm ned i formen, og så stamper vi det. I dag langt hen ad vejen håndstampet. Hælder et nyt lag i, stamper ned, hælder et nyt lag i, stamper ned, og det er egentlig processen. Det er et vanvittigt smukt materiale, men det er også robust, tungt og brutalt i et eller andet omfang. Det er nemt at forelske sig i, men jeg tror, vi har prøvet det her projekt at arbejde med, hvordan vi kunne få det her materiale til at udtrykke nogle andre egenskaber. Altså at få en lethed og en blødhed og en poesi ind i materialet. Det er altid svært at tage et materiale og gøre det tyndt og strække det til sit aller yderste. Men det er også tit der, synes jeg, i sådan en kulturel sammenhæng, at spændingen ligesom opstår. Med en stampet lerjord har vi generelt en OK trykstyrke. Den svarer lidt til letbeton eller gasbeton, så vi kan uden problemer bygge 1, 2, måske 3 etagers bygninger. Derimod er trækstyrken lidt udfordret. Vi kan ikke armere en lerjords væg, ligesom vi vil gøre med beton. Vi putter ikke bare lige armeringsstål ind i det. Så en af de udfordringer, vi ser på i det her projekt, er, hvordan vi kan forstærke lerjorden. Vi kan se, at tidligere har man brugt strå og hestehår og halm til at skabe armering. Det kan vi godt bruge i dag, og så ud over det, så ser vi på, kan vi faktisk finde noget, der er bedre. Vi kan se på, her bagved ligger der agavefibre, der ligger rødder fra risplanter. Vi ser på råuld og hør og hamp. Vi ser den stampede lerjord helt tilbage fra altså den kinesiske mur. Halvdelen af den er bygget i stampede lerjord. Vi ser hele byer i Marokko og i Afrika bygget op i forskellige måder at bruge ler på. Og vi har også eksempler i Danmark, der er et par hundrede år gamle, som stadig står i den her komprimerede lerjord. Så det er ikke et ukendt materiale, men det er til gengæld blevet glemt, kan man sige, i den industrielle revolution. Ved at kigge tilbage, så kan vi tit finde inspiration til, hvad vi skal gøre i dag. Der er så meget gammel teknik, materiale, håndværk, som vi kan finde inspiration i, til hvordan vi egentlig kan løse nogle af de udfordringer, vi står med i dag. Vi synes, det er ret fascinerende at kunne bygge et hus i et materiale. Det er jo lidt ligesom sådan at lege med Lego, altså den enkelhed, der ligger i det. Fordi i dag der skal man næsten have en PhD-grad i byggeteknik for at kunne lave en almindelig ydervæg. Og med det her monoblok, der kan man jo på den måde reducere den kompleksitet og give plads til noget leg. Bordbeton er jo ikke et nyt materiale, det er der blevet brugt meget før i tiden, men det nye ved det materiale, vi arbejder med, det er, at det er en monoblok, som udgør hele murens helhed, det vil sige, at den har den bærende del, den isolerende del og klimaskærmen. Fordi man kan sige, at vi synes jo rent faktisk, at bordbeton er et ret smukt materiale. Det har en tekstur, det har en smuk farve. Men det er ikke sådan, det bliver forbundet i dag. I dag der bliver det set som det billigste materiale, og på mange måder associeret med noget dårligt byggeri. Og vi tror på, at vi kan eksponere og ligesom få det her materiale til at fremstå æstetisk ved at arbejde med håndværket omkring det. Samarbejdet med kunstner Jakob Sten har været meget inspirerende på den måde, at han har fået os til at se nogle æstetiske potentialer i materialet. Og den måde, Jakob gik til det, som var meget inspirerende, det var, at han ligesom også så hver enkelt sten som et værk i sig selv. Så hver enkelt sten fik den her indlevelse og den her særlige påføring, som havde noget spil og noget sanselighed i sig.
Og så stod de der, alle, altså, jeg ved ikke hvor mange, 20 eller 25 små værker i sig selv. Og så satte vi det så sammen, murede det sammen til et nyt samlet udsnit. Mødet med Michael Martlev, murmesteren, har været spændende, fordi det på en måde bliver et møde mellem et nutidigt materiale og et gammelt håndværk, som kan få et nyt liv, bare et nyt materiale. Og det synes jeg er en ret fin tanke. Det der er fantastisk ved den her monoblok, det er, at den rent faktisk er 100% genanvendelig, som den er. Men lige så snart, at den bliver muret op til et byggeri som ydervægge, så bliver den pakket ind i nogle forskellige lag. PVC-net, cement, pus og andre elementer, som gør, at det ikke kan knuses og genanvendes. Det der så er, hvad kan man sige, det vi har fundet ud af, det er, at ved at reducere de lag og bruge kalkpus i stedet for, så består væggen sådan set af et materiale fra indre til ydre, og kan dermed knuses og laves om til nye sten igen. Mycelium, det er rodnettet til svampe. Det er et stort netværk, der gror under jorden og inde i biomasse, hvor det spiser og omsætter organisk affald, som det cirkulerer tilbage i biosfæren og det naturlige system. Jamen for at gro naturpladens akustikplader, så tager vi plantefibre, eksempelvis fra landbruget, restfibre derfra. Dem neddeler vi til en bestemt længde, så pasteuriserer vi dem, for eksempel med dampning. Så væder vi dem og tilsætter en trænedbrydende svamp. Det fordobler sin masse hver dag, så det vokser eksponentielt, ligesom bakterier gør. Og det betyder, at på bare 4 dage har den koloniseret en sådan en plade her. Fra et akustisk perspektiv, så er mycelium og den måde, det vækster op på, utroligt spændende. Det er, at vi kan begynde faktisk at styre i højere grad, hvor vi absorberer i mere specifikke oktavbånd, altså frekvensområder. Og det betyder, at vi kan begynde at sammensætte materialen på en måde, hvor vi kan absorbere noget lyd mere end andet. Og det giver os en helt anden evne til at designe materialet og lyden og oplevelsen på samme tid. Når vi ser på de materialelementer, som kommer ud med stor variation, stor inhomogenitet, stor dybde, jamen så begynder de at stimulere vores lyst til måske at afkode, hvad er det for noget. Prøv at forstå det. Og på den måde relaterer det sig til nogle af de diskussioner, vi har omkring, hvad er kunstens rolle i noget af det, vi arbejder med. Og når vi går ind i de her processer med at vækste ting og arbejde med dynamiske materialer, jamen så skal vi give noget kontrol væk nogle gange. Eller vi skal overlevere kontrollen til en fabrikationsproces på en anden måde, end vi gør i dag. Det går jo faktisk fra en tilstand, vi har været ude i årtier, hvor vi har fokuseret på en industrialiseret proces, hvor vi har ønsket repetitive, sammenlignende elementer, til at gå over på en vækstet proces, hvor vi begynder måske at diskutere og acceptere den diversitet, som kommer ud, som vi måske i virkeligheden heller ikke kan forudse. Så der kommer et skifte også måske i den måde, vi skal tænke noget af det, vi designer og arbejder med. At vi sætter noget i gang, og så har vi en vis forståelse for, hvad der kommer ud. Men vi har ikke helt styr på penslen alle steder, fordi det er noget, som opstår i processen. Og derfor ser vi en stor spredning. Vi har det, man kan kalde spektakulære overflader og indre strukturer, men vi har også helt rolige og meget funktionelle dagligdags elementer, der kommer ud af det her. Og specielt det sidste ser vi en stor brug for, fordi at det faktisk er der, hvor at mange overflader i det byggemiljø findes. De rolige, homogene overflader. Svampe er fascinerende og også inspirerende, fordi i naturen der er det jo en helt essentiel del af at cirkulere næringsstoffer. Der findes ikke affald ude i skoven, og det er svampen en stor del af årsagen til. Så den er jo super tunet til at nedbryde organiske ting, og det kan vi jo udnytte til også at undgå at skabe affald i andre sammenhænge.
Plantefiberne, de kan det, at de ligesom aktiverer vores sanser. Så når vi inviterer dem indenfor i vores bolig, så sker der sådan helt naturligt det, at vi har lyst til at komme tæt på dem og røre ved dem. Og de dufter anderledes, og de er åndbare. De har ligesom et liv og en taktilitet, som jeg tror gør os nysgerrige. Så den arkitektur, som vi bygger i dag, og den, der bliver lavet langt mest af, det er en arkitektur, som virker forseglet, hvor materialernes sammensætning er skjult bag en lukket overflade. Og den her arkitektur, hvor i de biogene materialer kan være en del af, det er en arkitektur, hvor vi nemmere kan fornemme, hvad tingene er lavet af. Vi kan sanse dem, og materialerne kan ånde frit. Og vi kan også se på det og opleve af både, hvordan det er bygget, men også, hvordan det kan adskilles og bruges til noget nyt. Det er både noget visuelt, det er også noget, det er noget taktilt, det er også noget indeklimamæssigt, det er både lugt, det er faktisk det fulde sansemotoriske apparat, ikke, der bliver aktiveret. Det gør det ikke af en væg, som er pakket ind i plastikmaling. Vi ønsker at inspirere folk, sådan at de simpelthen kan helt håndgribeligt se, hvordan de kan bo med plantefibrene og integrere dem i deres liv og deres bolig. Og eksempelvis der har vi en taburet af ålegræs. Vi har en panelvæg af hør, tekstil. Vi har en lampe, som muligvis bliver i nælle. Vi har et rullegardin i et meget, meget smukt nælletekstil. Og vi har nælle eller hamp i fugen mellem vores murblokke. Nogle af de her metaller er så tilgængelige, at vi kender dem, vi kan arbejde med dem, vi kan selv lave nogle af tingene, vi kan også selv reparere det, vi kan forstå, hvordan det er sat sammen, og derfor kan vi være deltagere. Altså folk må meget gerne opleve, at de går fra at være passive forbrugere til aktive forbrugere, blive inspireret og få lyst til selv at gå ombord i og flette og bevikle og tilsnøre. I det hele taget sådan det der med at tage fat i et håndværk igen og have lysten til at lære nogle materialer at kende, så vi sådan helt basalt kan få materialekendskabet tilbage til os alle sammen. Hvis vi skal løse den krise, vi står i, så skal man forstå, at det er en krise, som består af mange facetter, består af mange ting. Altså, at der er udfordringer med ressourcer, tilgang til materialer, deres miljøpåvirkninger, toksicitet, biodiversitet, men også den sundhed, vores egen sundhed og vores krop og vores sansning af de nære omgivelser. Der er nogle særlige oplevelser omkring det at tage udgangspunkt i medicinal indgangsudstyr. Fordi tror, vi har alle sammen nogle særlige relationer til hospitaler. Nogle særlige oplevelser, som både kan være nogle fine, gode oplevelser, hvor der bliver reddet liv. Og det kan også være nogle oplevelser, hvor vi siger farvel til livet. Med fokus på genanvendelse af plast, der tager projektet udgangspunkt i medicinal indgangsudstyr, som er iltmasken, og det er ventilationsposen, og det er slangen. Det, der er karakteristisk ved plastikken, det er, at det er under opvarmning bliver det flydende, så vi kan forme det. Og det giver, det giver uanede muligheder. Så hele tilgangen til den plastiske materialitet er med sigte på at skabe nogle mobile, fleksible, translucente flader i byggeriet. Projektet er et særligt samarbejde med tekstilkunstner Grete Wittrock og fotograf Torben Meskerud. Det er en meget stor del af mit arbejde at have fotografiet med under hele processen, fordi fotografiet overrasker mig tilbage.
Så det er ikke alene et spørgsmål om, at fotografiet er et resultat af det, der bliver udviklet, men fotografiet er en essentiel del af processen til at forstå materialet. Og i den sammenhæng har Torben et vidensfelt omkring det at indfange lys i reaktion med flader, i reaktion med mellemrum. Der er et enormt pladsspild og forbrug af medicinal indgangsudstyr, som har en meget vigtig og afgørende rolle i relation til mennesket i forhold til at redde liv og forlænge liv og gøre liv bedre. Og det betyder, at der er meget store mængder, der udgår fra sundhedsregionerne. Og hvad der så sker med de her mængder, er mit klare interessefelt. Både hvordan vi kan forholde os til det på sigt lokalt, så vores forbrug ikke bliver transporteret ud over landegrænserne. Og så hvordan vi kan give det en ny rolle, et nyt liv egentlig, fordi vi kan smelte det igen og igen. Silicium er et grundstof. Det grundstof, der er allermest af på jorden, lige ud over ilt. Hud, hår og negle er der silicium i. Planter bruger det i deres planteblade. Havdyr bruger det i deres skeletter. Så på den måde så finder vi ligesom silicium overalt på jordens overflade, i liv og i ikke-liv. Siden omkring 70'erne er man begyndt at udvinde silicium i sin rene form. Og det bruger vi i mikrochips blandt andet og i solceller. Geologer refererer til vores tid som silicium-tidsalder, fordi det faktisk er det materiale, der kendetegner vores tid og teknologi. Pointen med det her projekt fra vores side er jo at finde ud af, om den her affaldsfraktion fra siliciumproduktionen kan finde nogle veje ind i byggematerialer. Når man har noget, der er meget af, og man producerer endnu mere af det, og man kan se, at det er en stigende vækst inden for brugen af det her materiale, så er det interessant at kigge på. Det, der er det svære, det er jo at udvikle et produkt, som har en reel positiv påvirkning på miljøet. Og der er spændvidden i de ting, vi har undersøgt, været fra mursten og fliser til beton, cementerstatning. Den første undersøgelse, vi har lavet med materialet, var at se, om det kunne bruges som keramik, fordi der er enormt meget silicium i ler og i stentøj. Dertil har jeg også undersøgt produktet i en anden retning, som er en keramikglasur. Og der har det været et meget forskelligartet udtryk, og måske en glasur, jeg ikke har fået fuld kontrol over, men som får en ret speciel sådan egenskab, hvor den ligner olie i en vandpyt. Så har vi så også brugt afledninger af affaldsproduktet som erstatning for det grus eller de sten, man normalt bruger i terrasso. Det helt fine i støbningen, sådan næsten cementagtig støbning, og så de helt faste forkromede stenpartikler i det, er sindssygt flotte. Så den lille flise fortæller næsten hele rejsen af produktet. Og det, der har været rigtig interessant i det her projekt, som vi har kigget på, det er jo, at man tager noget fra en helt anden industri, bringer det gennem kunsten og processerne over til en byggeindustri. Og det er meget nyt. Og jeg synes, at det er det, som det her projekt, kan man sige, er et meget, meget godt bevis på, at selv noget, som er så højteknologisk, kan pludselig konverteres til noget, som er meget håndgribeligt i en byggebranche, som egentlig ikke er særlig avanceret på materialeniveau. Træ bærer på rigtig mange narrativer. Vi har en lang historik med det som mennesker. Vi connecter med træ på sådan et helt emotionelt niveau. Det
Jamen, nu sitter vi i Dinesens gamle savværk, og Dinesen har jo haft ambition om at bruge hele stammen fra et træ, og det har ligesom været deres mantra i mange år. Men så er det her, at i den her proces med at save de forskellige brædder og planker op, så går det jo rigtig meget træet spille i smuld og fliser og så videre, som ikke bliver brugt. De bliver så enten bredt, eller så bliver de bundet i nogle lidt syntetiske lim eller i cementplader. Så projektet handler på en eller anden måde om at udnytte den her glemte ressource i træ, altså alt det, som forsvinder ved opsavning. Samtidig synes jeg, det har været udfordrende at arbejde med savsmuld, fordi det er jo noget, vi bare sådan er vant til at bare overse på en eller anden måde, og det har en meget sådan neutral sådan palette også. Men i kraft af de processer og de polymerer, som vi har arbejdet med, har det fået karakter. Vi har i det her projekt zoomet ind og undersøgt muligheden for at arbejde med bindere, som kommer fra træet selv. Fordi vi arbejder på nogle helt mindre partikelstørrelser, kan vi processere med materialet på nye måder, som gør, at vi kan skabe kurver og bringe træet ind i nogle former. Og det har givet os nogle forskellige materialer og materialiteter, som skubber på vores forståelse for, hvad træ kan være. For eksempel er nogle af de her stoffer, som giver en meget mat overflade, næsten som papir, tynd og delikat produkt. Og andre er mere sådan grove og flisebaseret, som har et meget mere sådan rotet udseende. Det er nogle ting der, hvor træ næsten optræder som et tekstil. Projektet er jo en udvikling af materialer, men det er også en udvikling af metoder og processer omkring nye måder at arbejde med træ. Og jo mere viden, teknisk og æstetisk ligesom data, vi også kan få indsamlet omkring materialerne, det viser jo også en retning, hvad det skal. Men for sådan et helt kunstnerisk, også kan man sige næsten helt konceptuelt vinkel, er det her projekt enormt vigtigt som et eksempel på at skubbe på vores materielle forståelse af verden.